Det handler om autisme, og det handler om flere og bedre oplevelser til mennesker, der har autisme. Vi prøver lige at klikke os hurtigt videre her. Jeg skal lige sige, at slides bliver sendt ud bagefter, så der kan I se dem. Vi prøver ligesom Ulla gjorde at læse op, samtidig med, at I kan se dem her også, så alle kan få det med. Men det, jeg primært vil tale om, det er, hvilke behov og ønsker mennesker med autisme har i forhold til tilgængelighed. Vi har et projekt, der hedder Autism Go To, som jeg driver sammen med Autismeforeningen. Der vil jeg prøve at beskrive, hvordan vi prøver at dække disse behov. Og så vil jeg komme med nogle inputs til, hvad museer, attraktioner, besøgssteder, hoteller og lignende kan gøre for at blive mere attraktive for den autistiske målgruppe, sådan generelt. Ultra kort om mig selv, så har jeg mange års erfaring med digital forretningsudvikling og markedsføring, blandt andet i turismebranchen. Jeg har arbejdet med opgaver og projekter inden for autisme gennem flere år. Og som sagt driver jeg Autism Go To sammen med Autismeforeningen. Og grunden til, at jeg arbejder med autisme, er opstået af, at vi har en søn på 22 med autisme. Og lad mig være ærlig at sige, hvis ikke vi havde haft det, så havde jeg nok ikke stået her i dag, fordi så havde vi ikke haft øjnene åbne for de udfordringer, der var der. Men det lærer man rigtig meget af. Det har så gjort, at jeg har valgt at bruge meget af min tid på det område. En lille smule om Autism Go To. Målet er som sagt, at vi hjælper mennesker med autisme til flere og bedre oplevelser, når de skal besøge museer, attraktioner, teater, biografer, koncerter, sportsvenues, hoteller og andre overnatningssteder. Det gør vi ved at lave de her, nu siger jeg, autismevenlige sociale præsentationer. Og nu har jeg lige hørt fra Ulla, at nu kommer forbrugerombudsmanden efter mig, fordi det er forkert markedsføring, at jeg siger autismevenlige, men hvis I lader mig slippe afsted med det i dag, så skal jeg nok rette det til næste gang. Men de præsentationer laver vi på samme måde som den Torben nævnte, at vi har lavet for stedet her. Det var bare en hurtig en, vi lavede. Men det er for at give et overblik over den oplevelse, man skal i gang med, og gøre det muligt at forberede, strukturere og gennemføre de besøg, man skal igennem med. Nu siger jeg autismevenlige, men de her sociale præsentationer har vi fundet ud af, er også til gavn for mange andre, der har kognitive udfordringer eller forskellige psykiske andre handicaps, der gør, at man har behov for at forberede sig grundigt. Og faktisk ikke kun dem. Jeg var ude på et tidspunkt at lave præsentation for et museum, og der sagde museumslederen til mig sådan helt en passant og helt diskret, jeg bruger dem også selv, fordi jeg kan godt lige have et overblik, når jeg skal ud og se noget nyt. Så alle må gerne bruge dem. Endelig så er det her også et meget nyttigt værktøj for pårørende og netværk, fordi når man har, så vi har et barn, en voksen ung mand nu, med autisme, så har man behov for hjælp en gang imellem. Man har behov for noget inspiration, og man har behov for at kunne forberede nogle ting. Og derfor tror vi, at lige så mange pårørende kigger på det her, som dem, der har autisme selv. Målgruppen kan være svær at måle helt præcist, men det vi siger, og de tal, vi har fra Autismeforeningen, det er, at der er ca. 160.000 på autismespektret. Det kan gøres op på mange forskellige måder, men det er sådan et tal, der er nogenlunde enighed om. Og Torben ville kunne holde et langt foredrag om, hvordan det kommer til at udvikle sig, og der bliver tallet endnu større. Det er, man begyndt at grave lidt i. Så det er et område, hvor der kommer mange flere til, og det må man tage til efterretning. Så er det, som jeg sagde lige før, så er det selvfølgelig deres netværk af familie, lærer, mentorer og støtter. Og der kan så komme et lille salgsbudskab her. Det er, hvis man har lyst til at komme ind på Autism Go To, så er det ikke kun de 160.000, der er målgruppen. Du kan gange det med 3 eller 4. Fordi der er også forældre, pårørende, andre pårørende, der er lærere, mentorer osv., så der er mange, der vil stifte bekendtskab med sådan en præsentation. Og målgruppen er som sagt alle dem, der bare gerne vil opleve noget og gerne have overblikket først. Så det er en forholdsvis bred målgruppe, vi taler om. Hvad er det så, man har behov for, når man har autisme? Der skal jeg lige starte med at sige, at der er ikke to mennesker med autisme, der har autisme på samme måde. Det er et bredt spektrum, og man kan have det på mange forskellige måder. Men der er alligevel nogle ting, vi sådan kan se, der er gennemgående, og det er det, vi sådan prøver at forberede her. Og det første, det er lige præcis det, nemlig forberedelse. Det handler om, det er, hvis man skal ud og besøge et nyt sted, et museum, et hotel eller noget andet, så skal man vide mest muligt om det, inden man tager afsted. Så er man mest tryg ved at tage afsted. Brian fortalte om oplevelsen i sommerlandet, hvordan det var gået galt der, og hvordan familien efterfølgende har lavet deres egne præsentationer, deres egne billeder, deres egen forberedelse.
Og det er noget, man bare lærer, at det hjælper ganske gevaldigt, når man har det. Og det er det, vi prøver at hjælpe mennesker med autisme til, det er at lave forberedelsen. Struktur og planlægning, det er lige så vigtigt. Rammerne for et besøg, de skal være på plads, og man skal helst kunne planlægge det hele fra start til slut. Det ligger i den autistiske hjerne, uden jeg skal gøre mig klog på den, at man har behov for at strukturere ting, have styr på det og vide, hvad der skal foregå. For alle de ting, som ikke autister sådan rent intuitivt forstår og reagerer på, det har man ikke nødvendigvis samme opfattelse af, når man har autisme. Så det er vigtigt, at man hjælper til den ting. Genkendelighed. Det giver en form for ro og tryghed, når der, hvor man skal hen, at man kan genkende det. Så det vil sige, hvis man har set en præsentation af det, nogle billeder af det, inden man tager afsted, og man så kan se dem igen, se det i virkelig liv, så er der en genkendelse, og så føler man sig mere tryg. Så det er også noget, vi gør meget ud af. Så er det en stor fordel, hvis der er nem adgang til hjælp og støtte under besøget. Hvis der opstår en krise, så er det godt, der er nogen, der kan komme og hjælpe. Og der kan den store udfordring være, ved at det, vi har at gøre med her, det er et skjult handicap. Og hvordan kan man lige se på en person, om de har autisme eller ej? Det kan man ikke. Der har vi så heldigvis lidt senere i dag et indlæg fra Rasmus med solsikkesnoren, hvor man kommer ind på, hvordan man har mulighed for at tilkendegive, at man har autisme, og man måske har brug for noget specielt støtte. Så det kan vi glæde os til alle sammen, det indlæg. Endelig til sidst, noget med timeouts, hvor der er mulighed for det, for eksempel nogle stille områder. Hvis Brian og hans familie havde vidst, at der i sommerlandet, lige nede i hjørnet, der var et stort område, hvor der var fred og ro, og der ikke skete noget, så kunne man måske være gået derned, givet det en chance, se om man kunne få ro på situationen igen, få børnene til at have det rart igen, og så måske alligevel fortsætte besøget. Det er ikke sikkert, men det er i hvert fald en god mulighed at have. Og det er også en god mulighed, der giver tryghed, hvis man ved i forvejen, at den eksisterer. Hvad er det, vi gør? Og hvad kan alle lige besøgssteder gøre selv? Grundlæggende så har vi den her sociale præsentation, vi laver, samlet det hele. Sådan at når man læser den igennem, så skulle man gerne være godt forberedt på, hvad man bliver mødt af, når man kommer ud på et museum eller andre steder. Hvis ikke man har sådan en, så er det vigtigt, at besøgsstederne selv sørger for, at flest mulige praktiske informationer er tilgængelige på website eller andre relevante platform. Det er information, information, information og allerhelst opdateret information. Det er også, at man sørger for, at ens medarbejdere er forberedt på, at man kan komme til at hjælpe mennesker med autisme, når de er på stedet, og som sagt, det kan solsikkesnoren fortælle lidt mere om. Det vi gerne vil med seminaret i dag, det er også at finde nogle lette tilgang til det her. Fordi har man et museum i en 400 år gammel bygning, så kan man ikke lige ændre på alle de ting, som mennesker med handicap skal have ændret på. Det er ikke sikkert, at man kan det. Det er faktisk ret sikkert, at man ikke kan det. Men man kan altid, som Ulla sagde, gøre det bedre. Og en måde at gøre det bedre på, det er, at det måske meget handler om kommunikation. Fordi måske mangler man blot at skrive mere om faciliteterne på website og platform. Måske mangler man blot at informere medarbejderne om, hvordan de bedst hjælper gæster med autisme og andre skjulte handicaps. Måske har man allerede faciliteter, hvor gæster med autisme kan finde ro under et besøg, og man mangler blot at fortælle om det. Måske vil det være en god idé, hvis man informerede om, hvornår der er rolige tidspunkter på ens besøgssted. Og måske kunne man endda gennemføre nogle arrangementer, der er specielt fokuseret på gæster, der har behov for ro og overskuelighed. Alle de her ting er der mange, der gør, men det er en rigtig god idé, at alle begynder at kigge meget mere på det. Så vil jeg lige hurtigt vise vores præsentationer. Det skal jeg ikke bruge lang tid på, fordi dem kan I selv slå op på adressen her, autismgoto.com. Det er vores forskning, som den ser ud. Og så vil jeg bare vise nogle af de nedslag fra præsentationerne, der viser, hvad det er, vi fokuserer på. Sådan en præsentation, den kan godt være på 50-60 sider. Og af de sider, der bruger vi måske halvdelen på alt det praktiske. Først halvvejs inden i præsentationen, begynder vi at kigge på indholdet af det her sted, man skal være på. Først så handler det om, hvordan ser det ud, hvor vi kommer. På Mestergården i Nyborg, kan man se. Det er vigtigt, at man med det samme ved, hvad det er, vi bliver mødt af, når vi så møder op og står foran facaden, så kan vi sige, det kender jeg godt, det har jeg læst om. Når man kommer ind i bygningen, så er det vigtigt, at der er nogle billeder af, hvordan det ser ud. Der har vi fra Lego House i Billund, hvor man lige får det her overblik, så er man klar over, hvad man bliver mødt af, når man kommer derind. Teksterne nedenunder, bortset fra den første side, så er de altså meget korte. Den første side er sådan en generel introduktion til, hvad den her præsentation nu handler om. De øvrige sider, der skal man skrive så kort som overhovedet muligt.
Jeg har lavet meget tekstforfatteri i min tid, og det er usædvanligt svært for mig at gøre det her, fordi det skal være kort, det skal være konkret, ingen tillægsord, ingen blomstrende beskrivelser osv. osv. Men der sidder heldigvis nogen i autismeforeningen og kigger det igennem og slår mig over fingrene, når jeg begynder at sige, her har vi en stor, smuk, flot sal. Hvad er stor? Hvad er flot? Hvad er smuk? Her er en sal, skriver jeg så, og så er den god nok. Så hele tiden konkret og sørge for det. Der bliver brugt godt med tid på, hvordan man køber billetter. Et billede fra Fængselsmuseet i Horsens, hvor man kan gøre det inde i receptionen. Vi kommer også til at beskrive, hvordan man kan købe dem online og gå ikke nødvendigvis hele forløbet igennem, men fortælle lidt om det, og så lave nogle links til der, hvor man køber billetterne, hvis man kan købe dem online, og nogle beskrivelser af, hvordan det ellers fungerer. I kan ikke se det dernede fra, men hvis I kigger på sliden senere, så er der nogle pile på gulvet. Det er Fængselsmuseet, og det beskriver vi så også, at man kan følge pilerne, og så lander man det rigtige sted hen til billetsalget og tilbage igen, når man så skal gå ud og begynde at gå rundgang i museet. En anden vigtig ting, det er, at det personale, der er på museet, på attraktionen, det er vigtigt, at man ved, hvordan man finder dem. Og fra Universe her, der har vi det, de kalder greeters, som står ved indgangen og er parat til at hjælpe. Og der skriver vi så, at dem kan I altid kende. De har sort og grønt tøj på og navneskilte på, så når I ser dem, så ved I, det er en, der kan hjælpe jer. Og det er vigtigt at gøre det. Så vi prøver altid at tage billeder af en museumsvært, en, hvad de nu hedder i dag, hvad man kalder dem, vagter eller hvad, alle der kan hjælpe. Garderober og toilet, det bruger vi rigtig meget tid på, fordi det er noget, man har brug for næsten hver gang, og det plejer vi at beskrive meget grundigt. Der er garderobeskabene på Designmuseet, tror jeg det er, Designmuseum Danmark, hvor vi så går ind og fortæller, hvordan man kan bruge det, om det koster penge, eller om man bare skal lægge i, og hvad man må have med. Og så ned og så skriver jeg, vi skriver ofte, når vi skriver det, så skriver vi det i jeg-form eller mand-form. Det er koden for at lave det her, og det følger vi så. Der skriver jeg til sidst, jeg kan tage en taske med ind til udstillingen på museet, når den størrelse højst svarer til en af fire. Det, der er vigtigt her, det er, at jeg skriver, hvad man kan. Jeg skriver ikke, du må ikke tage tasker med en, der er større end det, fordi så bruger jeg et dårligt sprog. Jeg skal hele tiden vende det positivt og sige, jeg har mulighed for at gøre det og det og det. Og det prøver jeg at koncentrere mig om hver gang. Et billede af nogle toiletter, det er fra Royal Arena, som er den nyeste, vi er ved at lægge på. Og det er også, fordi det er rart, at vi kunne genkende det og vide, hvordan de ser ud. Oftest er det kun udefra, vi viser dem, men nogle gange tager vi også billeder indeni. Så det er en detaljegrad, der er temmelig stor. Når vi så kommer et stykke ind i præsentationen, så begynder vi så at kigge på indholdet. Og der er det vigtigt at sige, at når vi viser noget for et museum, så er det ikke noget, hvor man kan lave sådan en gennemgang af museet hjemmefra og se det hele. Vi viser nogle af billederne, men ikke så meget af det. Det handler mest om rummene, hvordan man finder dem, og de overordnede træk og de overordnede udstillingsrum. Det er det handler om. Så kan man bedre gide til, når man kommer ind, at kunne opleve malerierne og bruge tid på det og se udstillingsgenstandene. Så kommer vi til det, vi har talt lidt om med stillerum. Det er en rigtig god ting at have, et stillerum. Og det behøver ikke at være noget, der koster en bondegård, og man behøver ikke at have fat på de store arkitekter for at få det lavet. Det vil være godt at gøre det, men det er ikke nødvendigvis. Holstebro Museum har vi herovre. De har det sidder hvilerum, og det er jo genialt. Med et lille sofa-arrangement, og der er lidt, jeg tror endda, der er en lille divan på den anden side også, hvor man kan gå ind og lukke døren og være i fred og ro. Og det er jo rart. Men hvis ikke man har det, så kan man gøre, som de har gjort på Sønderskov, Museet Sønderskov. Der har de en riddersal, som de bruger til arrangementer, og det bliver kun brugt, når der er arrangementer. Så der skriver man bare, at hvis ikke der er arrangementer i riddersalen, hvad der sjældent er i den almindelige åbningstid, så kan du altid sætte dig derind og slappe af. Så det vil sige, at man finder nogle steder, hvor det er muligt at lige trække sig lidt tilbage. Og det gælder selvfølgelig også udendørs. Brofælde har vi der, hvor man kan se, at observationscenter der er store områder, og der kan man gå ud og finde et område og lige sidde i fred og ro der, oven i overdække der. Universe igen, der har de forskellige haver, hvor der også er fred og ro. Så det er sådan set bare at fortælle, hvor de er henne, og så kan man vælge at bruge det. Nu skal jeg lige prøve at få det her til at virke, fordi det, jeg lige vil slutte af med, det var bare et ganske kort indslag, som var i TV2 Løje, som hedder Cosmopol i dag. Dengang vi begyndte at lave Autism Go To, der er to unge mennesker, der går en tur derude og bruger en social præsentation til at komme igennem. Og på et tidspunkt så siger Mark nogle meget, meget rammende ting om, hvordan det er autisme, og hvad det gør for, om man kommer afsted eller ikke kommer afsted.
Det var det hele for i dag. Tak for at lytte.